Jeg vil gerne tale om React Hook Forms, som er det her NPM-modul, vi har brugt til at håndtere data på nogle af vores forms. Og det allerførste, man skal gøre, det er at finde det her npm install React Hook Form. Det kan man blandt andet gøre ind på reacthookform.com. Det kopierer man og smider i sin terminal. Og så er det vigtigt at bede sine medstuderende om, eller collaborators om, også at skrive npm install, så de også får adgang til at bruge det. Om ikke andet, så skal de have det i deres package JSON. Så skal vi bruge det, og det gør vi ved, at vi importerer useForm fra React Hook Form, ligesom vi kender fra state eller context, som vi også gør heroppe. Så skal vi have fat i de forskellige funktioner, vi gerne vil bruge. Og i det her tilfælde, så laver jeg en konstant, hvor jeg deconstructor register og handle submit, som er to funktioner fra useForm her. Jeg kommer tilbage til, hvad de gør. Jeg har sat det op sådan her, at jeg gerne vil lave et participant info komponent for hvert state.regular. Det er vores tickets, og også for vores VIP-tickets her, med forskellige prefix. Jeg sender register med videre her som et prop, og inde i participant info, der henter jeg det igen her ved at deconstructor register op i toppen. Og det som register så gør, man kan se her, jeg har smidt det på hvert enkelt inputfelt jeg har, det er, at den ligesom holder øje med, om alt er udfyldt korrekt, og om det overhovedet er udfyldt. Fordi at jeg siger her, at det her felt, det er required, og så er der det her pattern, som min bruger må bruge. Man må bruge nogle bogstaver fra A til Å, store og små, og så må man lave et mellemrum og lave en ny streng osv. Man må ikke lave nogen tal, så validerer det her felt simpelthen ikke. Det er en anden snak, hvis vi går ned til mail her, så siger vi, okay, vi skal bruge en streng, så skal vi plus et snablag, så skal vi bruge en streng, som plusser et punktum, og så skal vi bruge en streng til at afslutte. Så får vi den her e-mail-struktur. Okay, så hvis vi lige går tilbage hertil, så henter jeg også handle submit. Og det som handle submit gør, det er, at den snakker sammen med register. Og nu har vi så vores funktion onSubmit, som er denne her funktion. Så den gør også lige nogle andre ting for os, udover bare handle submit. Men handle submit, den gør sådan, at hvis alting fra register, det validerer, og det simpelthen er udfyldt korrekt, jamen så sender vi vores data heroppe, vores data ud som et objekt, som vi så kan bruge. Og det her objekt, det kan man simpelthen også lidt selv bestemme, hvordan man vil have ud ved at udfylde det her på forskellige måder. Men det er en længere snak. Og det var sådan set, hvordan vi har brugt useForm og React Hook Form i vores opgave.